Hvad sker der, indvandrer? Ja. Prøv at høre, på ting. Ja. Der er sådan noget McDonald's, Burger King her, sådan noget der. Mm. Du kan få nogle cheeseburger til 15 kroner, 20 kroner, måske 10 kroner, hvis du er heldig. Ja. Så er der også sådan nogle apps, hvor du kan tjene 80 kroner på en muffin. Jamen, der er også den nye McDonald's på Ja, selvfølgelig. Men nede i Tyrkiet, så koster det kraftigt med 30 kroner at købe en cheeseburger, mand. Det er fucking sygt. Ja, mand. Du skal bare købe slå en brud, så er det fucking færdig med den der. Ja. Ja, eller er I helt flækket dernede, eller hvad, man? Så slap lige af med det der. Ja. Eller, jeg mener, at det er helt flækket, det der. Ja. Så danskere, eller så indvandrere. Ja. Slap lige af med det der. Danskere, bliv ved med at I gør. Det er lidt billigt. Men selvfølgelig, jeg har deres afgifter på biler og sådan noget. Det er dyrt og sådan noget, ikke også? Men altså, ja. Altså. Bare skru ned for det der fucking mad, mand. Det er kraftedeme dyrt at bare spise en cheeseburger. Du kan få en dulum for 15 kroner dernede, mand. Altså, Danmark, det er altså et land, altså Tyrkiet, de har måske ikke lige så mange penge, som Danmark har, og alligevel er det dyre nede i Tyrkiet jo. Nej, Tyrkiet, de har selvfølgelig mange penge flere penge end Danmark. Det er bare fordi, Danmark, de gerne vil have, de har, tænk med deres bilafgifter, mand. Bilafgifter, de er jo fucking dyre. Alt er næsten dyrt her i Danmark. Nej. Hvis du vil have en bil i Tyrkiet, ja. Så en Porsche for eksempel. Du betaler 500.000 dernede. Danske kroner. Ja. Du betaler 2 millioner hernede. På det tænk, hvad forskellen er. Du kan også se, at Tyrkiet har flere penge også. De vil ikke have så mange penge. Men Tyrkiet, de laver også deres egen bom og sådan noget, så de mister jo ikke særlig mange penge, i stedet for at købe for USA, Indien, hvad fuck ved jeg. Japan. Så ja. Så indvandreren. Skru ned for Burger King, mand. Jeg mener det, I kan godt være i Kings over burger og durum og sådan noget der, men slap lige af med det der. Det er jo ordentligt sindssygt, okay, man? Ja, man. Jalla, fuck af, vi ses. Ja.